Så derfor. Okay, nu har jeg den. Bandit Det skal jeg lige lave om på. Hvad skal man så? Full size 30 fps sekund. Halv størrelse 15 eller hvad? Ja, halv størrelse. Okay. Full size. Ja, det bliver lige når jeg dør eller sådan noget. Hyne, kan du ikke hjælpe mig med det over TeamViewer? Jeg sidder lige og spiller altså, lige nu. Ja, så når du er færdig. Eller når du bare har tid. Vi ikke bare gøre det bagefter, hvor vi har spillet og sådan ting. Ja. Jo, selvfølgelig. Er du på den modsatte hold? Perfekt. Og du er sniper? Ja. Ah, shit. Au, Hyne! Nej, det var ikke mig. I hvert fald ikke der i hvert fald. Okay. Jo, det er ikke meningen, du skal mod mig. Eller være inde lige nu. Når mig og Hyne skal have en kamp, så kan jeg ikke få lov til at snipe i fred mod ham. Sådan det er jo. De andre generer mig sådan set ikke, fordi de er sådan set nemme nok. Hvad? LOL! Hvor mange gange skal jeg da lige skyde forbi? User joined your channel. Altså fik du optaget noget, Hynix? Ja, det er vildt nu. Hvad kvalitet er det så? Det må vel være halv størrelse, så det er ikke fuld HD. Ja, okay. Hvis det var HP, så er det godt nok fyldt meget. Må man lige have lov til at stå og campe lidt selv mod Yoda? Nej. Det kan jeg da se. Så ødelægger du også min spawnbygning, Yoda. Ja. User left your channel. Ej, ikke Army også. Au. Hvis Army kommer på dit hold, Yoda, så gider jeg ikke spille, så er det ikke sjovt. Nej, men prøv at, det er ikke engang løgn, for så bliver det ikke, så er det ikke sjovt at spille. Ej, mand. Altså, når forsøg på det, om ikke andet. Altså, lige nu er det 4 mod 5, så der er ligesom en meget stor chance, at han kommer på Yodas hold. Ej, Yoda! Kunne du ikke se, jeg var ved noget? Kunne du ikke se, jeg var i gang med at sætte på Hyne? Nå. Det er ganske fint, Yoda. Nej, lort. Jeg er nødt til at dræbe ham. Ja, okay. Det er lækkert, Hyne. Tak. Hold dig. Kan du så i det mindste ikke bruge sniper, Yoda? Bolt action sniper. Så er du bare ikke rar. Nej, men du kan godt være, at du vil være. Du er bare nederen. Au. Din lille gris.
Øv. Når jeg ikke lige kommer ind på siden. Nej! Satan lort. Lige skallen. Ja, det er Du flyttede dig lige ind på mit sigtekorn. Jeg vil så sige, hvis det, Nej, du jeg bare gider ikke brugt spille mere. Nu er det ikke sjovt. mikrosekund. Ja, jeg finder en anden bane. Ej. Altså, det er ikke på grund af dig den her gang. Nej. Jamen, på lidt biver, det altså, tag det som en udfordring. Næh. Jeg tager det bare som 2 mega nederen personer. Det er godt, Polly. What?Yndig, hvor står du henne? Jeg står lige der, hvor at, du ikke blev dræbt. Fair nok. 93% hold nu kæft, mand. Nej. Nej, så dukker du der, Yoda! Hvad fanden gider stå stille, når du bliver skudt efter en? Det ved jeg da ikke, du kan godt være, det går sjovt lidt hyggeligt. Nå, er det den, vi har på i dag, hva' Biver? Det er hæv, fordi du har drillet mig. Han har bare drillet mig hele dagen. Der kom Biver. Hvorfor? Jeg kan godt lide at det der på. Det har jeg ikke. Lister dig. Og så kommer Army. Yep. Og der fik jeg en service der. Tillykke. Nice. Til M40 FM. Mhm. Dejligt. Ej! En gris! Og Army. Ja, What? Army, han suppresser mig, og så rammer jeg igen. Hvad er der, hende? Det var bare sådan. Nå, Army, gris. Nå, Army. Det vidste vi jo godt. Dun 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 dun. Du, du, du. Ej, lort. Jeg kan bare se sniperskuddene. Jamen, prøv lige, jeg havde jo... Ej! Hvor stærk, hallo? Jo. Lige pludselig, så var der bare bag ved mig. Fordi vi gik forbi hinanden derinde. Altså, jo, der sidder du også op der lige nu. Så er det okay, du er herinde. Jeg ved godt, hvor Biver er. Og jeg har lige tippet af T-Bag Army dog. Jamen, det er jo ikke rigtig teabag, hvis du ikke knifer en først. Jo, Det er det da ikke. så skal jeg bare knife dig. Det vil sige, at jeg skal over og teabag dig hele tiden, hver gang jeg nakker dig. Så laver jeg jo ikke andet. Nej, for det gælder ikke for dig. Nå, det gælder ikke for mig, men det gælder for dig. Okay. Ja, det er fordi jeg er speciel. Ja, det er du da i hvert fald. Jeg må godt. Det står ikke i reglerne, men ikke med T-Bag. Jamen, der står, man skal opføre sig ordentligt. Så skal jeg nok lade være. Kine, du var så heldig. Du nåede at dukke dig 2 gange. Jeg kan bare sige, at så skyder jeg, så dukker du. Du var bare for langsom til at skyde jo. Det er rigtigt.
Fuck. Jeg havde 0% liv. Du skulle bare ramme mig. Det ved jeg godt. Men jeg fik et chok, så jeg skød bare. Livet. Chokker. Nej! Hallo! Så må jeg godt teabag. Au, så. Immer geil. Han skal bare kick ham lige. Han skal ikke starte det der. Der er fyr back. Scheisse, pejse. Klap af, Hyne. Kudish. Som sagt, du var ikke hurtig nok. Jamen, jeg så det. Jeg kunne ikke se, hvor du stod henne. Ej, men det så jeg i hvert fald godt. Ej. Hyne, hvorfor skal det der gå ud over os andre? Hvad for noget? Nej, undskyld. Yoda. Lad være. Nå, fuck. Ja, og du var tæt på at skyde mig. Og det var garanteret også mig, du gik efter, hvis jeg kender dig ret. Nå. Nej! Non-scope, og så et skud. Nej! Satan. Var du der iblandt der, Biver? Ej, jeg prøver måske kan vi få ham der Jakob med på Thiersen. Måske et muligt medlem. Ja, det Okay, han er en clan. TDC. Mhm. Det er ikke noget, jeg har hørt nogensinde før. Nej! Jeg så dig godt. Stå stille. Jeg bliver så pludselig skudt på. Hvad? Jeg havde lagt mig. Ja, det så jeg godt, men lige da du lagde dig, så stak dit hoved op. Okay, Af en anden mærkeligt. grund. Ja, Ja! ej, Nacho er ikke. Satans. Så nu bruger han ikke shotgun, men jeg ville så ikke godt lade være. Ej, lort. Jo, det der skyder efter mig. Ah! Fuck, Yoda.
Men jo, der husk den der video, må du meget gerne sætte ind på YouTube nu. Det er fordi, det er for eksempel sådan der nu, når du spiller bare løber rundt, det vil jeg gerne se, hvordan din måde er at gøre. Nej, du reddede hende der for at blive knifet. Det er fint nok. Men det er fint nok. Han er ikke taknemmelig, så lad være med at redde ham igen. Prøv at hvis jeg kunne redde Amis eller Jodas røv, så havde jeg da også gjort det. Nej, du havde ikke. Det var værd, hvis du der bliver, så vil jeg nu Det må du ikke sige. Du må ikke Hvorfor redde må jeg dem. ikke sige det? De skal dø. Nej. Den vær. Din store... Den skal du heller ikke bruge. Kan du ikke bare tage en pistol med lyddæmper, så bare løbe rundt? En M9 med lyddæmper. Der var point der. Shit, hende. Habalap. Jeg prøver at spille med lyddæmper. Det er dårligt, det ved jeg godt, men jeg vil bare prøve. Det skal. Gade. Du kan ikke one-shot mere så, med M40A1, hvis der er lidt... Jo, i hovedet kan du godt, men ellers så kan du ikke. Hvem har nakket hinanden flest gange af dig, Polly? LOL! Hvis du skyder ind med lyddæmper med M40A5, så mister han kun 85 liv. Du er så træls. Det er næsten... Jeg var lige ude og tømme ryggen. Hvorfor er Hytte egentlig ikke med i vores squad? Han har nakket lige mig gejl. Ikke mig. Mig. For helvede, jo, det er så stille. Mr. Stille. Downer. Ej! Nu ser jeg ved at skyde ind. Hylden er på mit hold. Ej. Jeg skulle lade med min... Hvad var den hed? Crossbow. Den er ikke også en godt one shot, så... Men ja. Kan du være? Du er så fucking træls. User entered your channel. Hvad sker der? Tak. Hvad så, Hytte? Kommer der ind i vores squad? Ja, det blev jeg sgu da nødt til. User was De moved folk, out of your de, channel. stak jo af User mellem joined your benene, channel. Ja, de stak af mellem benene, ja.
Jeg gider snart ikke spille mod jer to nogensinde mere. Jamen det er fucking træls, det er ikke engang for sjov mere nu. Det er godt nok... Man har bare lyst til at bande jer fra serveren. Det der er været lidt drastisk, er det ikke? Nej, Altså, vi er bare to søde små... I er fandme ikke søde. Slet ikke dig, Armi, og slet ikke i dag. Hvor du har drillet mig så meget. Så tag det, Yoda, men så kun fordi du optager. Men du er slet ikke træls. Nej, Armin! Shit, møgdyr, mand! Armi, der var du heldig. Jeg dukkede mig lige sidste øjeblik. Ej, hvorfor hopper du? Au, au, au. Au, Yoda! Nej, lol. Nej, jo, nogenlunde. Ja, ligeglad. Problemet er, at vi kun sniper. Ja. Nej, jeg synes ikke for ham. Godt skud, Hyne. Ja, Han kommer fra siden af. Adam. helt på sådan af. Armi, gå væk med den der. Nej, Suger der. prøv lige at se. I har jo tømt serveren, fordi at vi er der sådan. Og vi må heller ikke spille nogen steder mere. Nej, men vi bruger det shotgun. er Det samme med dem der. Jeg bruger ikke ting der. shotgun! Nej, det gør han godt nok ikke. Nej, Det, ikke bruger nu. ikke shotgun. Wow! Fuck, jeg fik 2 med en granat. Fuck, hvor nice. Nice. Jeg bruger shotgun. Chok! Jeg dør sikkert lige nu. jeg skal væk derfra. Nej, jeg er på forkert internet. Hvorfor er det egentlig, du skifter internet hele tiden, Fred? Fordi det ene, der sidder hans mor ser porno, og det andet, der sidder han og spiller. Hold nu kæft. Allerede. Du bruger mit våben, hvorfor bruger du mit våben? Det var mig, der brugte det først. Det er mig, der brugte det først. Jeg ventede på, at du gjorde et eller andet. Hvorfor fanden tror du ellers, jeg var bukket mig? Jeg havde set dig. Wow. Armi! Der var den der op mig i luften der. Au, for satan. Spindegæld, mand. Fuck! Ej. Oh my god. Hver gang jeg løber fremad, så rører jeg lige halvvejs tilbage igen. Lol. Det er ikke mig. Din mor. Pas på, han kommer nu. Nej, din... Det er jo også meget fair at komme med en M5K. Ja, skyld. Mod en sniper. Det er også meget fair. Der er nogen, der sagt, det skal være fair. Krig og kærlighed gælder alle knep. Har jeg hørt noget om. What the Angel stod bag dig, og jeg knifede. Og du løber væk fra det. Hvorfor? Nej, bare lige op i ryggen på dig. Nej! Hvorfor? Hvorfor har jeg OP? Ej, og det værste er, I går jo sammen som to dråber vand. Det er jo snart, det er lim og klister om igen. Det er jo det, jeg siger. De er fucking træls, når de er sammen. Og det er bare ikke fair. Og vi plejer normalt ikke at spille så tæt sammen. Nej. Vil du se mig være tæt på dig?
For helvede, jeg skifter net. Jeg fik 68 kilos der. Kom nu. Ej, kom on, Hyne, vi kan godt. Nej. Ja, en nede. Godt, To Hyne. nede. Godt det der. Nej. Nu kan jeg. Jamen, prøv lige, jeg når ikke engang at skyde. Angel unit protected from being wood kicked. Hvad? Lol. Selvfølgelig kan jeg ikke finde mit andet net. Tror du det? Hvad fanden er Pumba? Ja. Hvorfor gik? Når det går Puma. Nej, men jeg kan ikke finde mit net. Jeg sidder og står til lige ved siden af det. og jeg Jamen, kan prøv lige ikke at finde hvorfor det. fanden skifter du? Du er næsten tiden. Prøv at se ham. QWA. Nu vil jeg ikke lige optage. Nå, okay, når jeg så disconnecter Ej, fra det net, jeg var det var på, også så kun kører jeg godt. lige 1 gigabyte, at jeg tog. Ja, Hvad skal du jeg optage? ikke mere lige nu. Det bliver øve mig lidt. Ja, så længe jeg sniper, så kan jeg altid sige, det var derfor. Ja. Hvad skal du optage? Video. Nå, jeg troede man optagede billeder 24 i sekunder. Okay. Og hvor ordentligt, synes jeg. Okay. Det er i orden. Ej. Det fortjente du, Yoda. Ja, hvorfor det ved jeg ikke. Biver op i fiskehytten. Ikke mere. Jeg vidste det, din fucking lorteluder. Lol, så får du 2 mix på. Jeg har fået 3 væk på. Jamen på én gang. Godt Ej, hvor er det fejl, du bruger. Lol, så er du hoppet over på deres hold, fordi... Jeg er ikke hoppet over på noget hold. Jo, du du er. har. Du har været herover. Ja, Winner team joiner. jeg Winner joinede team dig, joiner. din Der er fucking ikke noget at idiot. sige. Winner team joiner. Der er Jeg- ikke noget at sige. Jeg trykkede på... Jeg trykkede på tykkebiver, da jeg joinede, og så stakker den mig over på US. Nej, Så er det godt, du kommer over på russerne nu. og det var færre time lige før, og så var der en, der lige ved, det er ikke min skyld. Yoda, lad mig skyde dig. Om det er du mixed up, han er altså ikke særlig glad, han er. Så skal der teabagges. Hvad? Så skal der teabagges.
Det føles godt. Nu bliver jeg glad for at spille igen. Helt lol. Så skal der teabagges. Skal jeg finde shotgun frem også? Så skal der teabagges. Nej! Oh ja. Yola 3 gange og Army 1 gang. Fuck, det kørte godt. Og for jeg rage quit, ikke? Lol. Nå ja, med crossbone. Men det må jeg også sige om, det var fandme godt ramt de der gange. Men ellers, så er det bare dårligt og træls. Så skal der teabagges. Så, Army, nu mener jeg, hvis jeg fører med kniven. Lol. Nej, Yoda. Jeg tror en gang mere end dig. Ej, øv! Okay. Ej, så hallo! Army, ud af serveren. Army, ud. Det er ikke okay. Army, det er ikke okay. Det er ud. Farvel. Angel 111. Det gider jeg ikke have dig herinde mere. Ej, hvor satan. Oh my god, Yoda, din nar. Gør du bare. Ej, taktisk lort. Hvad nu? Au. Army, ud! Du er ikke velkommen, når du bruger shotgun. Hold op, det er hverken der er 12 eller spas. Jeg er ligeglad. Nu er du ikke velkommen i klubben mere. Hold nu op, biver. Nej. Jo. Så skal jeg teabagges. Ej, det er 2 mod 1. Jeg har prøvet... Yoda, det er fordi, at du stod med siden til mig, så kan man... Du Så ind. kom redder dig, din lort. Jo, du havde. På min skærm havde du siden til mig. Husk nu delay. Ja. Der var i hvert fald en, der blev lidt ristet i hvert fald. Delay is a bitch. Hvorfor du sniper, imens du bruger MP7? Okay. For at være alternativ, var det ikke det? For Kæft, man må elske den crossbow her. Tornado! Tornado in the tornado! lol. Hvor godt det der. Jonas, hvad får vi her? Oh yeah! Så. Jynne, kan du ikke lægge en spawnbeacon? Så man så gider ikke mere. Du gider ikke mere.
Hvem var det, der blev ramt? Det var ikke mig i hvert fald. Jeg ved nu. Jeg kan ikke se en skid. Men dengang hvor du siger, men det er ondt, så kommer... Der var også lige noget, der sagde klik. Som kniv. Løfter! Ej. Det er godt det der, Ross. Øj. Ej, no C4, dit fjols. Det er KAI. Han har fået en advarelse om det. Han skal bare have et kill. Hvis han får et kill, så kick ham. Altså jeg har skrevet no C4, og så tog jeg ham lige i, og så lægge C4 foran mig. Jamen, det skal han gøre det, så tager vi bare lige og kigge ham. I orden. 2 mennesker ud i crossbowen. Ja, de... Hvad gør du? Altså bare fordi jeg nakkede dig, og så teambacker dig igen. Og så... Og hvad så? Og hvad så? Må jeg kunne Ja, den flash er så fucking irriterende. Jeg har altid brugt plads til mine stoler. Det må ikke begynde at lagge nu. Ja. Jeg lægger rundt, mand. Man, jeg kan ikke engang gå. Det kan jeg heller ikke. Heller ikke. Nu kører jeg. Jeg ved om... Nu ryger serveren. Vær klar til at så tage noter, hvornår.